Og velkommen til den her video, hvor jeg lige vil vise, hvorledes du booker din tur til Mallorca sammen med Roskilde Cykelmission. Det tager kun lige et par få minutter, og jeg tager dig med hele vejen fra at bestille værelsestype til at tilføje cykeltransport, og til slut af med, at du får en bestillingsbekræftelse for os. Når du kommer ind på siden, så ser den således ud, og du kan se lidt mere om rejsen her ved at rulle ned. Du kan læse teksten, der er en del tekst hernede af, hvor du kan ligesom rulle ned igennem. Vil du vide lidt mere om nogle specifikke ting, så er der nogle faner heroppe i toppen, du kan klikke dig ind på. Du kan blandt andet klikke dig ind på hotellet og læse lidt mere om det. Du kan også læse lidt om cykeltransport, cykelleje, hvis du ønsker det, flytider, hvor du kan se, hvornår I skal afsted, hvor meget bagage du må have med. Klikker du på den lille pil herude, jamen, så kan du gå videre og se andre ting, eksempelvis hvad der er inkluderet i rejsen, og lige rulle igennem her og se, hvad der findes, at du betaler for, og også hvad du kan tilkøbe af andre ting på turen. Herude under forsikring, der kan du tilkøbe. Vi har et samarbejde med Gauda Rejseforsikring, så hvis ikke du har forsikring af forvejen, jamen, så kan du gå ind og klikke på de her små links, der er herinde og bestille. Jeg vil lige hurtigt slå et slag for afbestillingsforsikringen, som der ikke er ret mange, der har i deres private forsikring. Det man typisk har, det er en rejseforsikring. Forskellen på de to, det er, at afbestillingsforsikringen gælder fra det tidspunkt, du bestiller rejsen, og frem til, at du sætter dig ind i flyveren, hvorimod rejseforsikringen gælder fra, at du sætter dig i sædet i flyveren, til du kommer hjem igen. Så afbestillingsforsikringen, den er ret vigtigt i hele perioden op til din ferie. Du kan ringe til dit forsikringsselskab og spørge, hvad det koster at få den inkluderet, og så kan du altid ringe ind til Gauda eller klikke på linket her, og så undersøge, hvad prisen er hos dem, og så kan du ellers tilkøbe den. Men det, der er vigtigt, det er, at du køber og bestiller din afbestillingsforsikring samme dag, som du bestiller din rejse. Det er der regler om. Men som sagt, så vil jeg vise, hvordan man bestiller rejsen. Og det gør du ved at gå ud på den her, der hedder Bestil her, og klikke på den. Så kommer der et nyt vindue frem, hvor du har to muligheder. Du har enkeltværelse, som den type, du skal vælge, hvis du bor alene hele ugen. I det her tilfælde, der vil jeg gerne bo sammen med min cykelkammerat, så jeg skal vælge et delt dobbeltværelse. Så kommer der en ekstra linje frem hernede. Allerførst så skal jeg kontrollere, og der er allerede forudvalgt et stykke. Så vil jeg også gerne have min cykel med, så der klikker jeg lige på det lille plus og siger tilføj. Så kommer der et lille et-tal. Heroppe i højre hjørne, der kan du se den samlede pris, og det ser fint ud, så det vil jeg gerne tilføje i min kurv. Så kommer der et lille vindue frem, der står, at det er lagt i kurven, og kurven den har du heroppe i højre hjørne, og den klikker du så på for at komme ind på bestillingssiden. Når du kommer herind, så kan du rulle lidt ned, og så herude i højre side, der får du lige et overblik over, hvad det er, du har lagt i kurven. Jeg har købt en rejse, og jeg har købt noget cykeltransport. Nu skal jeg så indtaste mine oplysninger, og det gør jeg i de felter her. Og det, der er vigtigt, det er, at de oplysninger, du taster ind, de stemmer ens med det, der står i dit pas. Så jeg udfylder det lige for mig selv. Kommer til fødselsdato. Her kan du klikke i feltet årstal, og der kan du bare taste manuelt ind. Det er det hurtigste. Og så lad os udfylde alle felterne hernede af. Mobilnummer og telefonnummer. Mobilnummer og din mailadresse, det er to vigtige felter at sørge for at få udfyldt korrekt, fordi det er vores måde at kommunikere med jer på, så vi er sikre på, at I får de informationer, I skal have omkring rejsen, flytider og hvordan det ellers måtte være. Så kommer vi ned til et andet punkt her, der hedder niveau. Det behøver jeg ikke udfylde, fordi jeg ved, at Roskilde Cykelmission der kører i nogle andre niveauer, så den kan du bare lade stå. Transport. Du skal rejse fra København. Kendskab. Du har sikkert hørt det fra en i klubben, så i det her tilfælde, der kan du vælge den, der hedder mund til mund. Og der er sådan en drop down, når I trykker på den, så kan I vælge der. Din adresse, den skal du taste heroppe. Jeg taster lige min egen. Og så kommer der et vigtigt felt hernede. Jeg vil gerne bo sammen med min cykelkammerat, så det er jeg nødt til at fortælle hernede, at det vil jeg gerne, og hvem jeg gerne vil bo med. Så det skriver jeg lige til i feltet her. Sådan. Jeg vil gerne bo med Søren. Skulle der være andet, man gerne vil fortælle os, det kan være særlige kostvaner eller noget helt andet, så kan du også skrive det i feltet her, så får vi beskeden. Til sidst så klikker du i feltet hernede med privatpolitik, og så er der tryk på bestil-knappen. Når du har tastet på den her, så kommer der et nyt vindue frem om et øjeblik,
Og det er sådan en side, der hedder Thank You Page, altså tak for bestillingen side. Og det er vigtigt, at den ser således her ud, at der kommer sådan en grøn linje herop med, at vi har modtaget din bestilling. Og du får også en lille oversigt over, hvad det er, der er lagt i kurven og det, du har bestilt. Du får samtidig en e-mail fra os med din bestilling. Kommer det her ikke frem, så er din bestilling ikke gået igennem, og så er du nødt til at foretage den på ny. Så det er lige vigtigt, at du er opmærksom på det. Har du nogle problemer med at bestille, så kan du altid ringe ind til os på vores hovednummer, der hedder 40 58 20 11. Jeg gentager 40 58 20 11, så skal vi selvfølgelig nok hjælpe dig med at bestille rejsen sammen med dig. Jeg håber, det lykkes at få bestillingen kørt igennem, så vil jeg ønske dig en rigtig god tur til Mallorca. Tak for nu.